Det var sådan set her, vi slap i går. Her. Hvis du lige gider med knæene, når jeg forsøger at sige noget. Det var faktisk lige her, vi slap i går. Det er dag nummer 2, og jeg prøver lige at lade være med at streame den her gang. Så jeg ikke laver G1. Fordi åbenbart, så var der lige pludselig 41-42 visninger på min video, som princippet skulle være privat. Fordi jeg skulle bruge den til filen af det hedder timelap af nedbrydning af værelset. Nu er problemet jo så bare det, jeg er kommet hertil, nu er værelset stort set brudt ned. Skilt af. Hvad skal jeg så gøre nu? Hvordan skal jeg komme videre herfra? Det har jeg ikke tænkt over. Så det er energi. Jeg har bare tænkt, nu skal det pilles ned, så skal jeg flytte rundt på, så skal det gøres, og så... Og så ved jeg ikke mere. Og det er jeg faktisk lidt træt af. Det er lidt svært at sige, at vi kører bare med det gamle studie, og så bygger vi det op igen. Ej. Nu har jeg pillet både dyne og hele pivetøjet ned. Så jeg ved faktisk ikke lige helt, hvordan vi starter, og hvor vi tager den hen herfra. Men jeg kan huske, hvorfor brædderne de sad i loftet. Det var for at holde de gipsplader op, der sidder oppe i forvejen, for at give dem noget ekstra støtte. Så det skulle jeg nok hellere sidde, jeg ved det ikke. Men jeg tænkte, det var bare godt at så starte fra bunden af. Fordi jeg har stadigvæk nogle tanker og idéer inde i mit hoved, om at det herinde, det skal være lidt anderledes, end hvad det var dengang. Eller hvad det var før. Og så har jeg lavet om, og jeg har lavet om. Og det er det tredje gang, jeg tror, jeg har lavet om. Nej, det er fjerde gang, jeg har lavet om, fordi jeg havde også dengang, da jeg havde hjørnet derovre. Så standede jeg det bord der, satte det i midten. Jeg skulle have startet derovre, og så brugte den her væg til at... Ja. Jeg fik jo aldrig nogensinde brugt alt det, jeg lavede herovre. Jeg lavede jo plads til green screen, og jeg lavede plads til ditten og datten, og det fik jeg bare aldrig brugt. Hvad fik jeg egentlig gjort herovre? Jeg fik lavet lidt green screen, men værelset passer ikke sammen til det. Det er for smalt. Og hvis man gerne skal have noget afstand til de møbler, der kommer til at stå bagved, og... Men jeg ved det ikke. Jeg arbejder på det, og jeg tænker over det, hvordan det skal se ud, og jeg kan ikke finde ud af det. Så jeg er i en situation, en krise lige i øjeblikket, hvor jeg ikke rigtig ved, hvad dævnen skal stille op med det, jeg har. Jeg har en masse plads, så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg ved godt, det skal blive til studie på en eller anden måde, eller til mit kreative værelse igen. Og jeg har højst sandsynligt nogle grundtanker, men fra tankerne, og så til... Og så sætte det på plads, fordi jeg var mega stolt af det her, for at lave det op på væggen, der det var bare, Så nu kommer den til at stå op ad væggen, så sætte min skærm op i sådan en form for trekantsvinkel, og så skubbe det ud til hjørnet derude. Men jeg har også planer om, at der skal noget lys om bagpå, eller bagved af en eller anden art. Jeg har planer om, at man skal kunne filme heroppe på hjørnet, sådan som så man sidder der, og så har kulissen i baggrunden. Fra tanke til handling, der er godt være langt en gang imellem, og hvordan tingene skal stande os, det er heller ikke, og det, så jeg ved ikke lige, hvordan jeg starter det her op, fordi jeg vil nødvendigvis skulle pille ned en gang til, for at lave det om. Det var ret nok, at man sagde, nu er det nu, der er varen, som en rødhårdt, rødskægget, meget flink fyr, vi har sagt. Spitzen glatze. Jeg tror nok, det er sådan, han siger det. Som Svendelig, vi har sagt. Det var det, jeg vil have. Men vi får at se, hvad der kommer til at ske, for jeg er ikke klar over det.
Jeg har gået og grublet lidt i, hvordan jeg skal få det her sat op, og jeg kan simpelthen ikke finde en løsning på det. Jeg har fået sat døren i det over, hvilket jeg troede skulle være det største problem, jeg har, men det er det så ikke, og det er jeg glad for. Hurra for det. Jeg går og grubler lidt i, om jeg skal have nogle billeder op og hænge herhen langs den væg der. Lidt interesseret i at vide, hvad der skal ske på den væg her. Selvfølgelig skal jeg have min hylde op. Men om det bliver lige over den her, det kunne jeg måske godt forestille mig. Jeg har lidt en idé om, at der skal stå en kasse, en boks, et eller andet her, hvor jeg kan gå ind og lave noget lyd, et eller andet heller i. Jeg ved det ikke. Indtil videre er det hele de spekulationer og idéer, som jeg ikke har fået arbejdet nok på, så derfor så er jeg nok nødt til at lukke den for i dag. Og så sige, jeg har ingen idé om, hvad retning jeg vil med det værelse længere. Jeg synes, jeg havde en god idé omkring den væg der, som var herovre. Jeg står lidt overvejet, om jeg skal tage mit anlæg ud derfra, og så sætte det her over hjørnet. For helt ærlig, jeg er fuldstændig tabt. Jeg har ingen idé om, hvad jeg egentlig vil med det. Jeg ved bare, jeg vil have det ned. Jeg vil have noget lydisolering, eller ikke lydisolering, for det er det ikke. Det er noget, hvad hedder det? Akustik, det hedder det nok heller ikke. Hvad det hedder det? Det er sådan noget, der fjerner rumklang i hvert fald. Jeg har masser af det herinde. Jeg skal lige se, om vi overhovedet kan få øje på noget herinde. De står der alle sammen. Og der er 41, 42 plader, og det skal jeg have herinde i det lokale her. Samtidig så har en masse oprydning, jeg skal have gjort også, kan jeg se. Jeg har ingen idé om, hvad det her det skal blive til. Lige nu der står jeg også og overvejer, hvordan jeg skal sætte skidtet op. Om jeg skal sætte det op i en kvadratmeter der, en kvadratmeter der, og der og der. Og så noget på væggene. Sådan, bare, og så ind imellem billederne herovre måske. Jeg ved det ikke. Bare for at tage rumklang. Og så finde ud af, hvor langt kommer jeg egentlig med det rumklangsfjerning der. Sætte noget på døren måske. Sætte noget på væggen her og der, og skabene her og henne. Så har jeg stadigvæk gulv, som stadigvæk afgiver en masse rumklang. Og så har jeg en idé om, at jeg vil putte noget på, tage noget, nogle af de dyner der, så vinkle rundt om de der ben der, så det får lidt lyddæmpende på dernede. Men i bund og grund, så har jeg så... Jeg ved det ikke. Batteri? Hvorfor har du ikke batteri? Har du batteri nu? Er nogen batteri? Den er batteri nu. Nå. Der har så kørt i hvad? Hvor lang tid har den kørt? Den har kørt i 55 minutter. Så jeg har brugt 55 minutter på at flytte rundt på ting, og ikke lave noget som helst overhovedet.